Før dagens træningskamp her på anlægget i Egeris mod Thisted, så har vi fået fat på vores midtbanespiller Mikkel Vendbo, som lige har fornyet hans kontrakt med SIK, men som desværre ikke kan deltage i kampen i dag på grund af den langvarige skade, han har haft. Og Mikkel, hvis vi sådan lige skal lave lidt status på din nuværende situation skadesmæssigt, hvordan ser det så ud? Jamen, det ser godt ud. Jeg skal ud og løbe her en af dagene, og så regner jeg med, at jeg er tilbage i slutningen af september, håber jeg på, hvis alt går, som det skal. Det lyder godt. Så i forhold til, du har lavet en ny etårskontrakt jo. Hvad er grunden til det? Jamen, jeg synes, Skive, det er en dejlig klub. Det er nogle dejlige mennesker, der er her, og det er et godt setup. Og jeg synes, sådan som vi præsterede sidste sæson, så var det, ja, så tog det ikke lang tid for at forlænge den et år mere, den kontrakt. Det er et spændende setup, der er her, og det bliver en god sæson, en god liga i år, så det var en no-brainer, som man siger. Og du fortsætter også med jobbet som fysisk træner, som du har haft i den foregående sæson? Ja, det gør jeg. Det bliver lidt anderledes i forhold til, at jeg lige selv skal sørge for at blive klar også, så jeg er ikke så meget ude på banen ved de andre. Men ja, sådan, det bliver ikke så meget, som jeg håbede på med hensyn til opstarten og træningsøvelserne, men det er sådan, det er. Så håber på, at jeg kommer tilbage med vinteropstarten med en god træningsøvelse der. Ja, for nu kan man jo så sige, nu lidt ærgerligt for dig, så starter vi ud med din, tror jeg, barndomsklub Esbjerg i den første hjemmekamp. Skal næste efter til hvad hedder det, Silkeborg, hvor du har været i en del sæsoner også. Det er lidt ærgerligt vel, for dig jo. Ja, jeg sagde faktisk til Brandhoff, at jeg håber ikke, vi trækker Esbjerg eller Silkeborg i de første par kampe, hvor jeg ikke kan være med. Og så trækker vi begge to. Men det er jo sådan, det er. Altså, alle kampe er svære, men de to, dem vil jeg gerne have været med i. Men ellers, så, som jeg sagde til din navnebror Mikkel i går, Jespersen, så er I jo i havnen i en situation nu, hvor de andre på holdet, de har gjort det så fantastisk godt i den sæson, vi er gået ud af. Så nu skal I jo til at kæmpe for at komme tilbage til startopstillingen. Hvad forhold har du til det? Jamen, sådan skulle det da meget gerne være, uanset hvor man er henad. Det har jeg været vant til stort set, hver gang jeg har spillet i hele min karriere. Så sådan skal det da også være, og jeg tror, alle blev overrasket over, hvor godt de unge de gjorde det. Jeg tror ikke rigtig, der var nogen, der har set, inden at vi skulle ligge der, hvor vi gjorde til sidst. Så det er jo stort cadeau til dem, og de skal bare ride videre på det, og så må vi jo hægte os på toget, inden de kører alt for stærkt. Og hvis vi så skal kigge på den sæson, nu har jeg sagt flere gange, når jeg har snakket med nogle af de andre også, så det bliver jo nok en af de sværeste første divisioner, der har været i mands minde. Hvad tror du i forhold til vores muligheder for placering og så videre? Jamen som sagt, så redde vi på en god bølge til sidst, og den skal vi bare fortsætte med. Det er svært at spå om. Altså, der er så mange gode hold med, og som vi snakkede om før, så Esbjerg og Silkeborg de første to, men så kommer der jo bare endnu flere gode hold også de næste kampe. Så alle kampe, de er virkelig vigtige, og jeg tror, det bliver meget, meget tæt. Så det er svært at spå om. Altså, det ved jeg virkelig ikke. Men vi skulle meget gerne blive i første division i hvert fald. Og man kan sige, at vi har måske en fordel, tror jeg, at man møder de bedre hold, eller formodet bedste hold i de første kampe, hvor en klub som Esbjerg måske skal lige finde sig selv efter en nedrykning og en ny træner osv. Måske vi lukrerer på det, eller hvad tror du? Helt sikkert, helt sikkert. Nu har jeg selv prøvet at rykke ned fra Superligaen nogle gange. Et par gange faktisk med Esbjerg og Silkeborg. Og der fik vi begge gange en meget svær start. Jeg tror, det er en blanding, en kombination af, at man regner måske ikke med, at første divisionen er så god, som den er. Der er så lille niveauforskel, som der i virkeligheden er. På de gode dage kan vi spille op med alle hold. Men når det så er sagt, så skal vi også bare koncentrere os om det, vi kan gøre noget ved. Og vores eget spil. Og så når vi går ud og giver den max gas, så kan vi sagtens drille Esbjerg, Silkeborg, Hobro, Viborg, hvad de ellers hedder, de andre. Så det skal vi bare gøre igen. Og hvis vi sådan kigger lidt længere frem, nu er du sådan en af, måske endda den ældste på holdet, tror jeg. Er det fodbold efterfølgende, også når du lægger støvlerne sådan mere eller mindre på hylden, eller hvad har du tænkt dig sådan rent karrieremæssigt? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg går lidt. Jeg har taget en ledelsesuddannelse i Aarhus, så må vi se, hvad det bringer. Der er lidt støbsken, men altså, det er da ikke udelukket, det vil jeg sige. Men Mikkel, vi håber at sætte dig tilbage på banen sådan rigtig hurtigt, og så at vi får både du og klubben en rigtig god sæson. Ja tak, det håber jeg også.